happens? Come on, take it easy. Take it easy, Thunder and Lightning. Sit down. Come on, it's just a camera. It's very welcome. Hej. Det er Lyn og Torden. Han er sådan lidt, han er lidt aggressiv. Han har lidt nemt med at fare op sådan spontant, men han er god nok. Han er faktisk helt flink. Og nu har jeg fået ham til at sidde ned. Fatter du det, Perle? Vi er siddende. Ja. Nå, men velkommen til piratbutikken Kaptajn Rødskæg. Kom indenfor. Thunder and Lightning, come on in. Have a seat. Have a seat, come on. Hej. Hvad er det for en butik? Hej. Ja, det er en piratbutik. Okay. En piratbutik, hvor du kan købe piratting, og du kan lege piratband. Ja. Du kan komme fra gaden og sige, goddag, jeg vil gerne købe en historie. Så får man en historie med det samme. Man køber en historie? Okay. Så jeg kan tage alle mine venner herinde, og så kan vi få en historie? Ja, selvfølgelig. Okay, cool. Ja, det kan man godt. Hvad for en historie vil du fortælle? Så vil jeg fortælle noget om pirater, noget om kærlighed, tror jeg. Men jeg vil fortælle en historie med en pige, eller en kvindelig pirat, der hed Baby Jane, som levede for 400 år siden. Pirat. Ja. Selvfølgelig. Hun var hissig. Ja. Hun var så hissig, at hvis hun diskuterede med folk, hun ikke fik ret, så kunne hun næsen af dem. Sådan. Det er der ikke kvindefolk. Hende skal I høre om. Okay. Det lyder meget interessant, synes jeg. Ja, ja. Det vil jeg gøre næste uge. Okay. Fint. Butikken er åben det meste af tiden, så du kan bare komme. Så du vennerne med. Det vil jeg gøre. Jeg vil lige kigge mig lidt omkring. Okay. Fint. Sig til, hvis du skal bruge mig til noget. Det vil jeg gøre.